I søndags var det grundlovsdag. Jeg var ude af landet, så her kommer en forsinket tale. Det er min påstand, at de færreste kender vores grundlov. Politikere tilskriver en masse værdier og rettigheder, som slet ikke findes, og i grundskolen der ligger man så meget op i den fantasi. For det lyder godt. Vi har en grundlov, og den giver os ret til alt. Det er min erfaring, at de færreste kan svare rigtigt på et simpelt spørgsmål. Hvem har den lovgivende magt? Så er det Folketinget? Det er forkert. Den lovgivende magt er hos kongen og Folketinget forening, og efter påskekrisen i 1920, så er den hos regeringen og Folketinget. Udover at ministre kan være folketingsmedlemmer, så er det regeringen, som udarbejder og fremsætter lovforslag. Og så skal de også stadfæste den, for at den kan træde i kraft, det vil sige, at de har også en vetoret. Men det at skrive loven, det er en enorm magt, som betyder, at Folketinget i vidt omfang er magtesløs i dag. Folketingets anden rolle, det er at kontrollere regeringen, og efter paragraf 53 i grundloven har de ret til alle informationer om regeringens arbejde. Men i nyere tid, så har regeringens parlamentariske grundlag været så sikker, at det ikke har nogen konsekvenser, hvis de undlader at gøre det. Kan I huske teleskandalen, hvor politiet var nødt til at indrømme, at de havde forandret beviser i 10.000 vis af straffesager? Det holdt Rigspolitiet og Justitsministeriets departementschef, Barbara Bertelsen, hemmelig for ministeren og Folketinget, fordi de ville ikke have, at politiets lovovertrædelse blev et emne i valgkampen. Det havde ikke nogen konsekvenser. Ingen blev fyret, ingen blev straffet. Men tilbage til magtfordelingen. Før grundloven der havde kongen også selv plads i højesteret, og han kunne også ophæve deres afgørelse bagefter. Det forsvandt med grundloven, men han skulle stadig udpege højesterets dommere. Den ret overtog regeringen, og så for nylig blev det lagt ud i dommerudnævnelsesrådet ved lov. Det er stadig justitsministeren, som udpeger, men efter indstilling fra rådet. Hvis han har et simpelt flertal, så kan han afskaffe rådet igen og bare udpege venner og familie som højesteretsdommere. Eller som ministre. Men hvad med dommerne, der allerede er der? Da ulovlig logning var i højesteret, havde vi anlagt sag mod Justitsministeriet, og 5 ud af de 6 dommere havde gjort karriere i Justitsministeriet. 5 ud af 6. Grundloven har ikke nogen ret til en retfærdig rettergang. Der er ikke nogen ret til uafhængige dommer, og der er ikke nogen magtadskillelse. I paragraf 62 står der, at dommerstolene skal holdes adskilt fra forvaltningen, men det har ikke forhindret en praksis, hvor Justitsministeriets ansat både kunne arbejde for politiet og være dommer i fritiden. Indtil 98 der var domstolen organiseret under Justitsministeriet, og da corona kom, så beordrede justitsministeren, at domstolen skulle lukke. De adlød med det samme, og først senere gik det op for dem, kan han det? Det burde han måske ikke kunne. Så teoretisk kan man godt være både minister, folketingsmedlem og dommer samtidig. Men det behøver man ikke, for grundloven har også paragraf 64. Dommerne har i deres kald alene ret sig efter loven. Så hvis man har et simpelt flertal, så kan du indføre dødsstraf med tilbagevirkende kraft for alle, der nogensinde har sunget Baby Shark offentligt. Under besættelsen så sendte danske dommer og kommunister til KZ-lejre, og efter besættelsen så idømte danske dommer dødsstraf til de mennesker, som havde fortalt tyskerne, hvor de kunne finde kommunisterne, som skulle sendes i dødslejrene. I Danmark er mange ministre og også folketingsmedlemmer. De udpeger dommer, og de bestemmer, hvad dommerne skal lægge til grund. Så det er ikke så meget magtens tredeling som allerhøjst magtens halvandendeling. Og det er derfor, jeg bliver ved med at sige, at vi har brug for at skrive forfatningen om. Hvad vil være vigtigt for dig at få skrevet i den? Tænk over det, og have en rigtig god weekend.